Ja, i dag skal vi snakke lidt om AI-oversættelse, som i dag er blevet en vigtig faktor inden for oversættelsesbranchen og bliver brugt mange steder. Men der er jo nogle faldgrupper ved AI-oversættelse. Vil du ikke mene det, Diane? Jo, det er jeg helt enig i. Man skal være meget opmærksom på, hvad man skal bruge det til. Ja, og det er nu sådan, at det er jo ikke kun ren oversættelse, der er faldgrupper ved, men der er jo for eksempel, jeg har jo lidt problem med og man bytter rundt på Viagra og Wegovy, det har du nævnt for mig flere gange, hvor jeg... Ja, ikke, det er jo ikke... der kan være fejl i indlægssedlerne. Det er jo det, lige netop. Ja. Og sådan kan man jo se, jeg ved også, der er noget inden for idiomer. Ja, men nu vil jeg hellere tage det juridiske for eksempel. Hvis man har en kontrakt, og man oversætter skal forkert, det kan få fatale konsekvenser. Okay, og har du nogle eksempler ud over det? Nej, så er der også inden for det tekniske, der vil jeg også sige, at fagtermer, de er meget vigtige, at de bliver oversat korrekt. Det må man sige, at terminologien er i hvert fald en meget, meget, meget vigtig faktor, som jeg har set, at AI-oversættelser kan have en vis udfordring med. Ja, fordi den er jo ikke altid konsistent. Altså bruger du AI, så kan den godt oversætte forskelligt fra gang til gang. Det er ikke det samme, oversætter den ikke ens hver gang. Og den konklusion, jeg så danner af det er, at vi kommer ikke udenom, at vi skal have noget professionel korrekturlæsning eller oversættelse ind over en AI. Det er i hvert fald min anbefaling. Ja.